Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Vi ser fyr krudt af nu og bordbomber af. Så se med på den her. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Vi er i gang med at fyre af, og vi skal fyre nogle bordbomber af. Mona og Martin og Ali og Rosa er taget hjem, så nu vi har ventet med det, indtil de små børn var taget hjem. Så nu fyrer vi af. Bare ikke pege øjnene på nogen, hvad? Er I klar til, at vi fyrer af? Nadia, hvad har du tændt? Du skulle sgu da hen til lærken. Skulle jeg? Nej. Mor? Ja. Går du bare og skid, Stine? Den er lidt til at... Ja. Ja, ej, jeg skal nok love dig, så har jeg en badeværelsesnøgle. Nå, vi tager en tallerken med alle. Kom ind og kig. Nu skal der fyre bomber af. Er I klar, venner? Jeg har lavet børn. Jeg vil også gerne tænde en. Ej, vi skal lige vente på Stine, hun skriver. Ja. Prøv lige at høre her. Holly tænder dem, Nadia er med, og du kan tænde dem, vi har købt. Ikke? Så nu tænder Holly lige dem, Nadia har med først. Mason! Ja, rolig. Slap af, mand. Vi er klar. Er I klar, Holly? Hvor er det, vi her på bordet. Holly, du skal kun tælle det guld. Tænd det guld, skal jeg. Alt det fem, der er guld på. Den her. Ja. Er du klar, Malle? Bare tag de små først. Ja. Er du klar, Mason? Du er da ikke bange, vel? Det er bare fedt, ikke? Klar. Ja. Vi er klar. Sjovt at fyre krudt af. Det må jeg gerne. Jeg kan ikke tro, at det allerede er et år siden, jeg ikke blev en bedre udgave af mig selv. Okay. Ja, vi er klar igen, Holly. Holly! Ja. John Holm! Du er min dejlige affære! Det er et hus, som jeg ikke bor i! Hvad? Det er et hus, som jeg ikke bor i! Et sneglehus! Sneglehus! Nej, jeg ved det godt! Hulehus! Hvilken hus du... Sneglehus! Fnælehus! Ja! Ej, Stine, du går! Ej, ja! Okay. Kom så, Holse! Så kommer der en til. Ja, så tager Holly den store guld, og så er det... Og så er det Mason, Amalie og Sofias tur. Ej, I skal lige høre den her. Hvad er forskellen mellem løgn og sex? Ej, hvad? Ej. Jeg ved det ikke. Tænder du igen, Holly? Man tror altid, at hun får mere, end man selv gør. Ja. Wow, den er stor. Den larmer. Er I klar? Ja, vi er klar. Holly! Så er det Sofia. Gunnar. Ej, nej. Gunnar.
Og Sofia, tænder du næste? Vi tænder den næste bordbombe. Så pas på, den ikke bare... Så bliver bare større og større fremme. Hvis man ikke gad... Så tager fat på, så ser vi løbet. Hvad er det, vi har betalt for? Så var den ikke bare bygget på mig. Åh, vi må tage en ny, så skal jeg prøve. Ah, men så tager vi en ny tallerken. I skal ikke røre den. Nej, ikke røre den. Pas på dit hoved. Vi er klar. Men du må altså ikke pege mod mig. Skal man tage den der? Nej, det stemmer ikke. Bare ikke mod mig. Er I klar? Er I klar? Jeg har en god en bagefter. Så jeg lige skal læse af. Her er du overhovedet, er du stærk nok? Nej, overhovedet ikke. Er du sikker på, at den ikke er vej? Jo. Det ved jeg ikke, men lige om lidt er klokken 24, og så skal vi tænde den store bombe. Jeg vil bare lige sige, at jeg bliver nok til klokken 4 i nat, så... Så er jeg nok gået i seng. Så er mamma og morfar gået i seng, så låser I bare efter jer. Ja. Så skal jeg tørre dit hår, skat. Og regner det så meget derude? Jeg tørrer dig lidt. Nej. Åh, det er da ærgerligt. Hej, mor. Og jeg ligger sådan. Nå, du tog da din mor. Åh, han siger hej, mor, så kommer Sofie. Jeg tørrer dit hår, men sådan... Stine. Nå, tænk, det regnede så meget derude. Den er ved at være 24. Lige om lidt, så går vi ind i år 2024. Men I må godt få børnechampagne nu, så åbner vi bare den rigtige champagne her om lidt, når klokken er 24. Thomas skal være klar til at skyde champagnen af, så tænk, vi går ind i 2024. Ja, det er fantastisk. Mason, synger du? Mason, du skal komme ned for at hoppe ind i nye år. Er du bekymret, Holly? Hvad er Holly bekymret for? For den sagde bank, den der. Nå? Nej, han siger ikke bank. Nej. Hvorfor vil du ikke fyre de krudt af, Arli? Du gemmer dig til næste år. Vi åbner dem af dem, så kommer vi i gang. Så sagde vi... Vil du ellers fyre Sofias gamle krudt af? Jeg gemmer dig til 2025. Ja, vi smider dem. Men skal jeg bare lade dig? Du kan senest jo fyre dig i morgen. Nå ja, man må ikke fyre dig i alle dagene, nej. Det er rigtigt. Det er rådhuspladsen der. Wow. Er I ved at være klar? Ja. Holly, hvis du skal hoppe, så må du gå på den bænk og hoppe ved Stine. Nu er det lige ved at være tid til champagne skal åbnes. Ja. Er du klar, Mason? Bare ikke pejt mod mig, vel? Pas på, Michelle. Michelle tager os. Husk, renner. 1 minut. Ej, der er 3 minutter, skat. Hvorfor er han klar til at springe til manden? Jeg vil så gerne synge. Jeg vil så tage dig ned, når der er skønt. Er du klar, Malle? Skal du optage far? Okay. 9, 8, 7. Nå. Så lange 30 sekunder. Oh. Er I klar? Nu tæller vi ned. Lige om lidt. Så er det kom. Nu er det lige, hvad vi kan tælle ned. Ej, du gik væk. Ej.
Og jeg har altså lånt Thomas hasteklar, fordi at ja, i går, der skulle pigerne jo tage en taxa hjem. Og de var rigtig trætte, Mason og Michelle, der klokken 1 om natten. Og ja, det er jo nytårsdag i dag, det går bare nu, klokken er cirka 16. Men i nat skulle Michelle og Mason tage en taxa hjem. Og de snakkede med en taxichauffør, der sagde, at der ville gå 20 minutter. At bortset fra, hun har brugt en halv time på at komme igennem til en taxa. Og hun ventede og ventede og ventede. Og Stine og Nadia bestilte også en taxa. På sådan en app, de ventede også. Til sidst endte med, at Nadia, Brian og Holly og Stine gik hjem. Og det tager altså alligevel en time for os, ikke Thomas? Jo. At gå hjem til dem. Så det var lidt øv, og der var klokken blevet 2 om natten eller sådan noget, og der kom ingen taxa. Ja, tror jeg faktisk. Ja. Og Stars Michelle Mason var helt færdig, og Michelle og Lene Mason skal bære ham ind i taxaen, men hun lod ham selvfølgelig sove til sidst. Og den med mig og Thomas gik i seng og sagde til Michelle og Mason, så måtte de lægge sig på sofaen inde i stuen. Fordi vi tvivlede på, at der kom en taxa, når han havde sagt, at det gik kvarter 20 minutter, og der var klokken altså 3 om natten. Ja, der var gået 2 timer. Og jeg håber egentlig, Michelle er med, som bare sover i stuen. Jeg tvivler på den taxa, men så Michelle vil selvfølgelig også helst hjem i sin egen seng. Og det har selvfølgelig også været ret for os her i dag at kunne sove længe, uden børnebørnene løber rundt. Så vi synes jo også, det var dejligt, hvis de ville hjem, fordi vi kan godt lide, når vi går i seng så sent og sover længe. Men jeg vågnede, så da klokken var 2 i dag, og læste, at Michelle havde skrevet, at 4:15 var der ikke kommet nogen taxa endnu. Så hun havde aflyst den taxa og bestilt en ny, og den kom så 20 minutter efter eller sådan noget. Så, men var det frækt, også fordi hun faktisk havde ringet og snakket personligt med den taxaselskab, der sagde, at de ville komme om 20-30 minutter, ikke? Tænk nu, hvis du havde været en gammel dame på 90 år. Eller man har stået ved busstoppestedet og ringet efter en taxa, så kunne man fandme have stået der i 7 timer. Jeg ved godt, de nytårsaften, og de er travlt. Men hun ringede, og de sagde, at der gik kvarter 20 minutter. Og 4 timer efter, så ender hun med at aflyse bestillingen. Plus hun snakker med dem og bestiller ny, og der går så kun 20 minutter, så kommer der en taxa. Jeg ved ikke, hvad der er gået galt. Men vi havde et fantastisk nytår, men lidt øv af alle noget blev overtrætte, og nogen skulle gå hjem. Og Michelle skulle have masser noget i bilen 4:15. Om morgenen, når hun egentlig helst ville have været hjem klokken, ja, efter midnat. Men sådan er det. Vi havde et fantastisk nytår, hvor man skal jo huske på de gode ting. Men vi har været motionere her i vores yndlingsområde i Roskilde, og der var faktisk en sød ung mand, som kom efter os og spurgte, om han var få et billede til sin søster, som var fan af os, og det synes jeg simpelthen var så sødt. Fordi jeg lånte mit halsterklæde går til Nadia, og det er Thomas halsterklæde, og jeg har hue på, og det er utroligt, at han kunne kende os. Jeg synes bare, det var rørende. Og tænk, at et billede altså kan give så meget til andre mennesker. Det er jeg bare taknemmelig for. Nu prøver vi lige at tage ind og handle i 365, ikke Malle? Ja. Malle vil have iskaffe, men jeg ved ikke, om det er åbent. Thomas mener, det er åbent, selvom det er 1. januar. Det
så Netto havde åbent, så har 3,65 også. Vi så først Netto åbent, og det er jeg bare overrasket over. Jeg tror ikke, der var nogen butikker, der åbent 1. januar. Så det er vi lidt spændte på. Men tak fordi I så med på den her video. Husk at abonnere, give videoen et like, og rigtig godt nytår. Godt nytår.